Hej og velkommen tilbage endnu en gang her til episode 9, må det være. Vi skal spille en kamp nu mod Burn, i hvert fald. Eller Bournemouth, hvad den hedder. Nej, nice, tror jeg, du. Gider ikke 4-4, tror jeg. Jeg troede, det var en søløv eller sæl, de havde som det på deres logo. Nej, jeg gider ikke. Hold op. Lad mig nu komme videre, tak. Hej. Kom så. Offensivt. Jesus Christ. It's a return ball. Good position. They've worked this attack very well. Så skal du score, løb ind og et eller andet fornuftigt i hvert fald. Jesus Christ. Sorry, ref, jeg gjorde ikke noget. Aha. Så jeg gider ikke mere løbe mere lige nu. Gosling? Er det ikke en skuespil, der hedder det? Så skal du bare løbe op langs siden, og lad mig tabe den, lad mig tabe den. Don't fucking lose it. Stor munker. Hvad skal... Helt præcis, hvad fanden var det? Ryan Gosling, tror jeg nu, ham skuespilleren. Det er i hvert fald en, der hedder Dan Gosling, det er, jeg tror ikke, den så. Okay, det kan godt være, de er i familie. Det var da, hvad fanden var det, der var en eller anden spiller i Bundesliga eller et sted. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det var for en klub, han spiller i. Om det var i Bundesliga eller anden Bundesliga, det kan jeg ikke huske, men han er i hvert fald hinterseer. Og der fandt, hvad hedder det, ja, det var meget stilende, der sad og snakkede om, hvor vi så fandt ud af, at ref, hvor vi så fandt ud af, at han var i familie med ham der slakker og tysker og sanger og tænkte, ham der Hansi hinterseer. Og selvfølgelig også, så er der selvfølgelig også, hvad hedder det, de to Bender. Brødre, skulle jeg mindre, Lars og Svend Bender. De er selvfølgelig også familie, sjovt nok. Og så er der, hvad hedder de, vi kender alle sammen i færd efter VM, kender alle sammen, 100%. James Rodriguez, the man. Jeg var ikke offside, dommer. Vi kender alle sammen James Rodriguez. Han er gift med Ospinas, David Ospinas, hvad fanden er det? Arsenal, han spiller i, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Eller spiller. Så meget spiller han ikke. Han er bare målmand, men... I hvert fald også Colombias landsholdsmålmand. James Rodriguez er gift med hans søster. Så de er også i familie. Så det er også meget godt. Hvorfor skal du til røre min bold? Udulige lorte. Hvem er det, der står op sammen med mig? Gestede. Du holder dig væk. Når det er mig, der kalder på bolden, så tager du dem ikke. Først når jeg er faldet og død. Det er da godt nok irriterende, det der. Hvad det? Spil dog meget i en stor bøs, altså for satan der bare. Ryan Gosling kommer også i en stor bøs. Fanden er det ham der, Ryan Gosling, han var med i? Jeg har hørt navnet fra et eller andet sted, det ved jeg. Hvad skal den derhen for? Det var ikke der, jeg var vej hen, jo, din store bøs. Så skal du bare løbe, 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 løbe. Jeg løber bare selv. Au. Ja, fik der den kast om igen nu. Så, don't cast it over to me, you know. Hvad er det? Tag dig nu sammen, kærne, din storbøs. Og så på ham, takle ham, knæp ham, et eller andet. Slå ham ihjel. Lad nu være. Så lad det være. Ej. Han løb ind i dig. Tag nu bolden fra ham. Jesus Christ. Så skal jeg bare selv have lov til at løbe med os. Afvent, afvent, afvent. Nej. Jesus Christ. Så ikke ind til mig. Tak, ikke ind til mig. Tom Kearney, return pass. It's whipped in quickly.
Nice defense. Dang. Godt det der. Så skal du... Hvorfor stopper du overhovedet op, din storbøs? Jeg gider ikke at løbe rundt efter deres forsvarsspillere. Det er ikke mit job. Kom nu, få nu styr på den. Hvorfor skal de have et hjørne? Og hvorfor er det helt præcis, at jeg som fucking den bedste striker på holdet skal stå inde ved den ene stolpe? Jeg er ikke bare den bedste striker, jeg er den bedste spiller på hele holdet, og jeg er den mindste på hele holdet højst synligt også. Hvorfor fanden er det, jeg skal spilles ved at stå inde ved en stolpe altså? Jeg gider det ikke, men. Så, dæk med den ind. Hej. Nej, vi tager bolden, men sådan har vi ikke gjort. Nu er det endnu en af de der kedelige... Altså, jeg kan bare ikke få to halvleje, der passer sammen, hvor begge dele er spændende. Nu er det sådan en kedelig første halvleje, det her, hvor der ikke sker en skid. Andet end vi bliver med at smide bolden væk. Og så i anden halvleje, så går vi bare i mok eller andet, eller også så ender de med at skrue. Nej. Hold dem væk! Hold dem væk for... Satan. Kom så. Ramler. Bare spark den op til mig, et eller andet. Det er ikke mig, der står der, målmand. Tag dig sammen. Det kan godt lige gyde gul, hvor den her dommer synes jeg. 0-0. Lort det der. Ej, det er mig, der havde bolden til at starte med. Hvad var det? Hold så op med at give ham chancer, og jeg ved kraft med glæde altså. Ja, tak for at fælde din egen spiller, står op mod Carlos. Hvad skal den derinde for? Står helt præcis, stod jeg derinde på noget tidspunkt? Nej, så hold op. Hold så, Mongol. Kræft, jeg nogle gange vil fandme ønske at være tilbage i Bayern, selvom jeg scorer sådan set mere her, sjovt nok. Hvorfor du også offside, din store Mongolos? Balanceret. Lad os nu spille offensivt, dommer, målmand, et eller andet. Træner. Ting. Jeg har stort set ikke været, jeg har ikke været på bolden endnu, altså. Jo, jeg har lige fået den to sekunder, så bliver jeg dræbt, altså. Hvad fanden var det? Jeg håber på, at jeg kan få dem til at lave taxis. Bare tak, der er med lidt. Charlton? Åh, oh, shit. Det er dårligt der, mand. Jesus Christ, men jeg gør noget om igen nu, altså. Du vælger helt selv, hvor du sparker. Næsten nok med at råbe efter dig. Ja. Det var nok sådan cirka det eneste sted, der ikke var nogen spiller noget. Hvad er det? Offside? Jeg var ikke offside. Det var ikke engang mig. Tror jeg. Synes jeg. Så god målmand, helt ud af gribe bolden, uden grund til det overhovedet. Så spark den op et eller andet, altså. Bare få den op af. Så skal du bare løbe, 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 tackle. Ah, nice try, though. Sæt på. Hold så op med det der. Hold op med at tage bolden næste gang, jeg skal til at lave noget smart. Ref. Han fucking blokker mig, mand. Det er obstruction. Giv mig nu en bold, så jeg kan komme med op og score. Og score.
og score lidt nu. Ja, for den var jo slet ikke offside, og den var mystisk, altså. Flyt dig nu! Hold så op med at følge efter mig, så jeg ikke kommer ud. Håndsvagt lort af målmand. Bitch. Nu spiller vi ind til ham igen. Ej, er der ingen, der gider at markere nogen som helst, altså. Ham der, vores anden striker, der ham der kan se, der ham bøssen, der står der ved siden af mig. Hop. Han er bare en gorilla, han gider aldrig, han hjælper aldrig med en skid. Så der, altså, han går ikke engang på ham, han står bare helt passivt og kigger. Som om han er bange for bolden eller noget, altså. Skidt under fucking biken. Så vågn nu op, vågn nu lige op, mand. Mester, Jack og Vindland. Please sig, det ikke er en alvorlig skade, mand. Jeg gider ikke til at være skadet. Nu med hans hånd. Hans what? Nu med min hånd, åbenbart. Jeg har åbenbart slået hånden, mens jeg løb. Det var altså sådan, jeg lige hørt. Jeg ved ikke lige helt præcis, hvordan jeg slået min hånd, mens jeg løb, men fair nok. Vi skal fandme vinde kom nu, drenge. Vi skal ædre mig op og score noget offensivt. Alle mand frem, et eller andet, altså. Kom så, drenge. Det går for langsomt, det der. Det er kraftigt også op og bakke til at løbe frem og tilbage i tid og utid, altså. Ja, så bliver jeg obstruktet, og den ligger i helvede til. Jeg ved kraftigt ikke, hvad, altså. Det er jo nok sidste chance, det der, tror jeg. Kom nu, drenge. Jeg har ikke mere energi tilbage, jeg løber rundt på alt det pjat der. Undskyld. Ja, problemet er sådan, at lige nu, jeg ikke har noget energi til at løbe rundt, fordi det er, at jeg har brugt så meget energi på at ligge og løbe efter dårlige stikninger, jeg ved kraft nok hvad. 0-0. Jesus Christ. That one well. No, it didn't. Go away. Jeg fik ikke score, jeg fik ikke lavet assist, jeg fik ikke... Nej, gå væk. Du er lige lortematch. Det er noget pæt. Og så... Hvorfor er jeg på banen? No. Fuck it, jeg vender i hvert fald lige tilbage, når jeg er på banen igen. Sådan er, så er det klar igen. Og det er mod ingen andre end Huddersfield themselves. Hvad fanden er det for nogle gyslige trøjer, det der? Dem synes jeg ikke, jeg har lagt mig til før. Oh well, let's do this. No, jeg gider ikke avancerede afslutninger. Avancerede afslutninger i mit øre, altså. Gå væk. On a fucking bike. Hvor skal jeg være grøn? Jeg kan ikke vende mig til at være grøn. We might not see that much of him in the future because he is talking and there has been talk around him of retirement. I'm surprised about that. I know he's been around for a long time. Så er vi så slippet nok lige til at starte med. Jeg kan ikke vende mig til, at jeg skal være til at være grøn lige pludselig nu. Hvorfor sparker han ikke, når jeg beder ham om at sparke den store mongolos? Kom nu, godt past. Nu skal du bare løbe. Hvad fanden er det for en sted at lægge bolden, mand? Ingen gang i nærheden af den der. Hvad er det for noget?
Hvad satan? Så få så den forsvarskæde op at stå. Så få nu styr på det. Ned og takle ham. Så red bolden. Nej, det kunne han ikke. Så, drenge. Få styr på bolden. Hold nu op med at sparke bolden ud det samme sted. Det gider ikke se på det mere. Hold så op med at sparke ud. Ja, for det der kan jo rent sagt godt nå, det er jo klart. Lorte dommer. Eller dommer, det er ikke engang dommerens skyld, for hans skyld. Så få lige styr på den. Hvad skal den ligge derinde for? Det var ikke der, jeg bad om at få den. Jo, det var teknisk, det var der, jeg bad om at få den, men det er ikke... De ved udmærket godt, hvad jeg mener, men de gør det bare for at irritere mig, tror jeg. De tænker, nu jeg er ved at komme til klubben og vælte dem alle sammen af pinden og vise, jeg er fucking world class. Og nej, nej, så kommer de bare ødelægge det ved at lave dårligt. Hvad skal det til for? Du er fuldstændig upresset, og så tonser du den væk på den måde. Få nu lige styr på det. Så, stille og roligt. Væk med den. Og så ro på, bare tæm den. En eller anden tæm den, og så roligt. Ro på, ro på. Hvad fanden var det til? Var det til mig, eller hvad? Der. Kan du så holde op? Eller frisbak eller sådan noget. K, I guess. Hvem? Helt præcis, hvem var den til? Hvad var point den der bold, har man måske spørge. Hvad er det? De stresser mig kraft, om de gør, når man får de bøsser. Så ro på, ro på. Ja, du skulle ned og spille den til mig. Så, hold op. Jesus Christ. Kom så lige få så styr på ham lige nu. Få styr på ham. Den var ikke god. Den var ikke god. Få den nu glæret ordentligt. Tak, målmand. Hvad den hedder, så tak for det. Hvorfor er det, jeg skal stå ved stolpen? Så pres, hold presset, pres nu videre. Ja, perfekt, og så næste gang lad mig smide den i hovedet for mig. Hvad er det? Svæbøs. Ej, det er kraftigt meget svært at score nogle mål, når der ikke er nogen, der kan finde ud af noget som helst på ens hold, altså. Åh, ja. Jeg tror kraftigt med at skifte til Real Madrid eller sådan næste gang, altså. Så skal du bare gå klar indover nu. Hvorfor laver du? Hvad laver I? Ja, det var ikke Jesus Christ, det var ikke det, jeg ville, men ja. Gløb med fingeren. Kom nu væk, kører ind i tillægsen. Sikkert offside, jeg ved det ikke, jeg har slutter. Hvordan kan du huske den over? Hvad laver han, den store bøs? Altså, jeg ved godt, det er mig, men... Nej, hvordan kunne han overhovedet gøre det der? Jesus Christ. Vores største målchance er at skyde af den over. Jamen for helvede, altså.
probably spur. Der skal du bare score. Straffe. Hvem tager det? Please sig det mig, fordi jeg er nemlig ekstremt dårlig til det. Ej, der er jo kæmpe straffe, det kan være jo se. Tager ikke en skide straffe, mand. Åh, shit, jeg er bange. Jeg har lyst til at gemme mig nu eller et eller andet. Lad os se. Åh, shit. Jeg scorede. Lu. Breakdance. Du. Ja, jeg ved godt, stillingen, hvis du ser det, jeg ikke må sætte den i midten. Det er lige meget. Teknisk set var det heller ikke i midten, det var lidt til højre for midten. Jamen, jeg er så dårlig til at placere straffen. Det er virkelig. Så det bliver som regel sådan lige omkring midten, eller også, så bliver det helt op i krogen, og så som regel uden for målet. Tom Kearney, idiot. Ja, jeg troede, at det var en der, jeg bare lige tog et hurtigt skud på den. Kom så, målmand, giv mig bolden. Hvorfor er det, jeg pludselig skal op og have hovedet på den, når de lille bare ender med at smide den væk hele tiden? Ja. Kunne vi ikke nå? Der skete nægt. Kom så, en gang til. Nu vil jeg styr på den. Kom så, drenge. Lige holde fokus på. Tydeligvis offside. Sindssygt vigtig offside også, kan jeg godt se. Lo. I am just a psycho bitch. Lo. Så står jeg bare til flaget. Lo. Lige se den igen. Hvordan kan jeg ham der forholdsvis længe engang finde at hoppe hen over mig, når man står bøs? Jeg kan sige, han kunne risikere at lave straffe, men altså omvendt. Nu scorede jeg alligevel, så det havde givet det samme, ja. Jeg troede, jeg var hurtigere. Jeg var ikke så hurtig, som jeg troede, jeg var. Skal du løbe ind i feltet, eller din store bøs? Du skal ikke hoppe væk. Kom så på ham. Yep, præcis. Så på ham. Hop, lad nu, hvorfor er de så bange for bolden? For helvede, træner. Lad os nu lade kunne det offensivt. Sådan der, ja. Kom nu, drenge. Nu skal vi lige på ret kurs igen og score nogle flere mål. Jeg kan godt score mere end 2 mål, altså. Det er ikke nok at bare vinde med 2-0 altid. Sådan. Hvad er det? Hvorfor skal det overhovedet til for? Vi fører 2-0. Der er kun 17 mål tilbage, altså. Kom så, med den bold. Hey, offside. Kom så. Lo. Hvor skal den der bold dog hen? Skal jeg seriøst, så skal jeg tænke selv. Så. Hvad fanden er det? Hvorfor er du helt præcis min egen spiller kommer ind og... Nej, jeg gider ikke engang at snakke om det. What a day for him. Oh shit.
Det er sgu da meget godt, det der, mand. Ja, vi har set. Lad mig nu skippe den. Nu hører. Hvorfor må ikke skippe den? Ref. Tak. Så ryger Gestede ud. Ham kan ikke se på mig. Nu har de indset, det er mig, der er fremtiden i klubben her. Satsens. Så lad os nu gå offensivt, drenge. Offensivt. Et eller andet. Hvorfor skete... No! Hvad lavede målmanden der? Hvorfor skulle jeg ikke... Har du kastet sådan der? Der er kun én målmand i hele verden, der må kaste sådan. Det er Ospina. Få nu lige styr på den bold. Tak. Ref. If he needs help, it's coming from the left. Hallo, hvad takler mig, mand? Fed bøsse. Jeg skal lige lege lidt selv. Det er jo lige meget. Nu har jeg scoret min mål. Det må jeg godt lege lidt. Vi har vundet ud af kampen. Dumme mål, mand. Smithies. Som man siger. Så, ro på, ro på, ro på, drenge. Vi skal holde lige clean sheet med nu. Nej, jeg var bolden. Nå, fuck it. Jeg scorede stadig til alle tre mål i vores 3-0 sejr, så... Afslutning plus 1. 1-1 af scoringer som del af hat-trick. Yeah! Lå. Lå. Jeg er bare et fucking beast. Lå. Lad os lige tjekke tabellen. Femtepladsen lige nu. Har de andre ikke spillet en kamp nu? Nej, de har sgu bare smidt point også. Nice. Fedt det her, mand. Så med en sejr næste gang kan vi komme op på siden af Reading, hvis de ellers ikke får nogen. Ellers bare får Nottingham og Leicester, hvis de ikke får nogen. Fedt. Det er sgu da meget godt. Fuck it. Hvorfor er jeg kun 73? Jeg er 74 eller 80 eller noget godt. Lad os lige se målsætningerne. Lad os se. Gennemsnitlig ting. Næh, den er over. Skide godt. Læg op til mindst 4 mål for hele holdet. Pisse mig i øvrigt, man kunne være ej. Rand mig i øvrigt, det gider jeg ikke. Mål per skud procent. Perfekt. Jeg venter, du scorer mindst 11 mål til denne sæson. Jeg har da også scoret 11. Gå væk. Nå. Det var i hvert fald den her episode her, så ja, vi ses næste gang.